there boldly, sweating in the sun. Felt like a million, felt like number one. The height of sun. Tillykke med dagen, Sebastian. Hvor gammel er du bliver? 10. 10 år, ja. Og hvad har du glædet dig mest til i dag? Gaverne. Gaverne, okay. Hvad fik du? En ny cykel. Og shorts. Ny shorts, du har på? Ja. Ej, det ser godt ud. Nej, jeg ser ikke. Det må bare deres redde. Hey. Her under din nye cykel. Samtidig som det der helt er lykke til fremtiden. Ja, det er det til du bliver 100, ikke? Ja. Kærlighedsen fra mormor og mor. Nej, farfar. Nej, farfar, mor og morfar. Åh, ja, de er da dyre nok. Wow, Sepp. Lise har nyopereret ankel og derfor nødt til at holde solsengen her i aften, desværre. Det er roligt. Onsdag og klokken er 5. Altså. Det er mit yngste barn. Ute, du må lige bestemme dig. Og så er der afprøvning af den nye cykel. 20 years now, where they go. 20 years, I don't know. Sit and I wonder sometimes where they've gone. Sometimes late at night. Så er vi kommet frem til restaurant Ny Asien her på Strandpromenaden i Jyllinge. Det er jo her restauranten ligger, hvor vi i aften skal spise kinesisk mad i anledning af Sebastians 10 års fødselsdag. Det er noget med, at jeg, min søn Mathias, han går ikke så meget i skole. Han har haft for mange madlavningstimer, som er valgfagstimer. Sådan er det med, at, at efter 3-4 timer, så kommer der en værmelding på bordet. Vi siger tak for mad, og så småt parat til at køre hjem for denne gang. Men inden vi kører hjem, kan vi lige nå at nyde solnedgangen over Roskilde Fjord, inden Lise skal køre mod Hillerød på grund af betændelse i sit operationssår. Øv. Så er det blevet en lørdag eftermiddag her den 7. maj, og der er stort kom sammen på her i Vægtsø. Og fødselaren arbejder med sin springmaskine. Det
Har du også cyklet hjemmefra, Thomas? Nej, Så har vi en vigtig fodboldkamp her. Efter den hårde dyst er der nu middag på Brøndsted 329. Det er 33 her. Okay. Kan du komme på så? Det er jo hans fødselsdag, Kim. Ja, jamen jeg siger heller ikke noget. Kommer det, det er bare fedt, ja. Det kommer der noget bro og noget, ikke? Kommer der noget... Gulddreng. Det er det. Det kan også være, at det er Jyllande Tita, der lavede det. Kender du det? Jyllande Tita? Ja, det er sådan noget. Kommer du ikke med? Nej, jeg tror sgu ikke lige. Mathias! Mathias bruger dig. Kan du tage den samme med her, så skal jeg lige filme dig, hvis du hopper pænt ned. Jeg
tager bare ikke pinden. Nå, okay, så tager du bare almindelig. Ja, jeg tror, jeg bliver stående her. Nå. Sæt, han er fødselsdag af dig, og det er i dag. Sæt, han er fødselsdag af dig, jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle tromme vil. Og hør nu her, hvordan vi tromme vil. Sæt, han har fødselsdag, og der har han jo i dag. Sæt, han har fødselsdag, og der har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil. Og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 så havde de lavet afstøbning af det, og så satte op i Fredsborg. Sikkert ikke, at du skal... Ikke efter den er blevet...